Det her. Det er lungerne. Og hvis jeg ødelægger den, så er det rigtig sørgeligt. Nej, for du er blevet helt doktoragtig med blod på handskerne og sådan noget. Jeg skal have den ud. Og der fandt vi lungerne. Det er rigtig lækkert med det. Mavetarm. Og det er nyren. Nyren og hjertet. Hvad er det? Leveren. Skal vi virkelig skære dens livmor ud? Det her, det er... Det er blindtarm. Ja. Stor blindtarm. Men det var det her, nu Er det også sådan? den der. Jeg sidder og holder hånden. Det er hårdt at mærke på. Det kan ikke være æggestokke. Hvad er det? Nej, nyrerne, det er... Var det ikke den her? Det der var Nyren var Nej, det det her. der, det var lunger. Det der, det var nyren. Okay. Okay, ja, det kan jeg godt se nu. Det vil jeg ikke lige spørge, hvad det er. Rikke? Jeg venter lige med at skære den ud. I Men mellemtiden. det er også sådan her. Kan jeg lige skære ribbenet af? Et menneske. Tæller det ribben også? Der er i meget større. Ja. Tæller du også, hvis man skærer ribbenet af? Og så har vi også pels. Hej, Mette. Milten, det var... det var milten. Nej, den er herinde. Det lå nede under her. Milt. Ja, tak. Hvad? Men er det ikke bare en del af tarmen, så det er fat i der? Jo, det ligner faktisk også en del af det. Og det går faktisk sjovt nok også ned til røven, så det kan sagtens være det. Så er det bare en del af indetarmen. Hvad er det her? Har du ikke prøvet at gøre den lang endnu? Det kan Du tager pincetten. Nej, vent, du skal bare vikle den ud af hinanden. Kan du se det? Og så klip Den her. det der. Noget af det. Okay. Kan du prøve at klippe den her op, og så finde ud af, hvad der er i? Nej, prøv at være i den der. Så gør det med sådan en skalpel. Du må lige skalpelle en gang. Nej, hvad skal vi gøre? Der er blod på alle knivene og sådan. Gør lige min hånd. Det her, det er rigtigt. Wow. Okay. Der er hul nede der for enden, så skærer der ned fra. Den er blevet flad. Det er fordi, der var luft i, sikkert. Og hvad er det? Det er mad. Den er spist. Det vil sige, at det meste af det består af luft, og så er der også noget. Ja, hvorfor er mavesækken så elastisk? Hvorfor tror I det? Fordi den kan sprede sig alt efter, hvor meget man har spist i løbet af dagen. Det her, det er... De kan godt se, hvad den har spist. Ikke? Den har spist en masse hø, halløjse. Det her, det hører også til milten, ikke? Hø og græs og sådan noget. Mette, hører det her ikke også til milten? Stinker mig altid. Og så meget klaster. Er det ikke også slum? Skal vi tage en pause? Det her, det er også lunge. Så er det flot. Der skal ikke komme på mit Det er tøj. mere en hjerte. Ja, Den har tabt sin milt. og det her, det er bare en klatkæk. En klatkæk. Her har vi... Jeg tror, jeg kommer til at ødelægge livmoderen. Kildet. Hvor er den der? Der er dumset her. Det her, det var livmoderen. Er der nogen, der kan huske det for mig? Hvad? Det der, det er livmoderen. Den her langklamme i. Æggestokken. Hvor er den henne? Hvor sad den? Jeg har allerede klippet ned sammen med livmoderen. Tror du? Så du kunne vente den om. Vent lige om. Det ligner hummus. Hummus? Ja, jo. Den har produceret æg, og så står livmoderen der. Den har ikke barberet sig. Og den er klam. Jeg synes ikke, man skal lave sjov med noget, der er dødt. Og så har vi